Vi skal jo på overlevelsestur til Bornholm. Og vi glæder os, vi har bestilt en teltplads. Det blev for meget for os med det her overlevelsestur. Ja. Så nu skal vi i byen i stedet. Det er lidt mere glamping, tror jeg. Men ikke lidt lille det første vi siger, da vi sætter os ind i bussen, og vi tænker, at vi skal afsted for overlevelse, det er, vi kan også forlade Vejle. Ja. Så jeg har jo pakket den perfekte overlevelsestaske. Og først og fremmest har jeg en dagbog med. Ja. Så en blyant med. Den er faktisk lidt random, fordi den har jeg stjålet. Jeg kan ikke huske hvorfra, men jeg ved, at det ikke er min. Ja. Så har jeg faktisk lige, selvfølgelig til overlevelsestur, en MP3-afspiller. Og det er jo vigtigt. Altså, det skal man jo have. Så fordi at min telefon og min MP3-afspiller har 2 forskellige stik, så er jeg selvfølgelig også hørt til at få mig med til min telefon. Det er klart. Og jeg har også min telefon med. Nøgler plus USB-stik. Ja, hvis vi nu skulle redigere, så er jeg faktisk en overlevelsesting med. Halvsprut. det er godt. Det er klogt. Ja. Ej, cute. Pas. Og Pas på. Ja, det er altså alt, hvad man har. Helt det, ikke? Så er jeg selvfølgelig krystaller. Så man ved, når man skal vandre i skov. Man kan jo selvfølgelig ikke tage afsted uden parfume. Der er en lighter med. Det er jo faktisk ret smart. Don't smoke it. Det var til at tænde bål. Og den virker. Og så har jeg en læbegård med solfaktor i. Det er smart. Det er jeg går meget op i min solcreme. Apropos har jeg også en solstik med. Ja. Og det er ud over den solcreme, jeg har i min taske. Altså vandretaske. Rigtig vandretaske. Jeg skal have en tandpaste og en kuglepen. Og telefonoplader. Ja. Og så har jeg en hel taske kun til filmegrej. Okay, jeg føler faktisk ikke, der er noget af det her, der ikke giver mening til det. Altså. Nej, okay, så nu laver jeg lige også en haul. Og selvfølgelig en sød lille ting på tasken. Ja, det er klart. Mine høretelefoner med, som jo er meget overlevelsesagtige. Så har jeg min telefon med. Det er faktisk overlevelse, jo også lommelygte. Det er jo kun det, jeg skal bruge til. Så har jeg solbriller. Nej, fordi jeg tænkte, at der ikke var plads til dem. Men jeg tror, jeg skal købe mig et par. Fordi det er vigtigt. Mit pas sammen med en Yatzy-blok. Fordi vi skal spille Yatzy. Der har jeg opladet til mit kamera, opladet til min telefon, som jeg skal lade ude i skoven. Jeg har ikke nogen powerbanks. Det tænker jeg, det går. Så har jeg ibuprofen med. Det er faktisk smart. Hvis vi skulle få hovedpine eller andet. Så har jeg også høretelefoner 1 til fordi et er ikke nok. Terningerne til Yatzy. Til et par kort med. Det er så godt. Fra Paris selvfølgelig. De har noget, du får dårlig ørne. Jeg må faktisk godt få en. Ja. Så har jeg min kong med. Det er faktisk smart. Og jeg vil lige sige her, mit flåtkort, det er faktisk smart. Så kan jeg lige fjerne det, hvis vi får noget. Også i præn med. Så har jeg en kuglepen, jeg selv fra hotellet i Tyskland, fordi det fik vi væk på 20. Ja, altså. Så har jeg min nøgle med. Og en til pille. Min læbe med på hvad? Ja, det er det. Okay, jeg føler faktisk, du havde mere overlevelsesting end mig. Ja, jeg føler, jeg er klar til skoven. Det eneste overlevelse, jeg har med, det er mit flåtkort. Og panodiler. Og panodiler, ja. Jeg har lige smurt lime op i mit eget øje. Så vi sidder ikke og græder lidt. Det svirker sindssygt meget, mand. Det gør ikke. Ej, du kan jeg slet ikke. For det præstation, tak. Mm-hmm. Jeg gjorde det faktisk også bedst, dengang du ikke gjorde. Okay! Men min er stadig længere. Okay. Hvordan gjorde du det? Det ved jeg. Træk bare vejret. Ja, det er som om, man skal puste, ikke? Ja. Ja, den rører også længere. Er det sjovt, ikke? Mm. Fordi... der er mange dyr her omkring, ikke? Mm. Men de fleste af dem er bare ret små. Mm. Og så undrer jeg bare over, hvordan du så er blevet så stor. Det er fordi, jeg blev engang den størrelse. Men så spiser jeg vildt mange kirsebær. Det er sådan, man gør det. That's how you do it. Der er bare sådan en krater rundt om os. Sådan en kirsebærsten. Tror du, det er sådan noget her, der sviner naturen? Måske. The girl in her right habitat. Always. Yes. Always. Hvor mange kilometer er der tilbage, Amelie? For mange. Der er 13 kilometer til Gudhjem.
Og det burde have taget os 1 time og 20 minutter i alt at cykle. Og jeg tror allerede, vi har brugt over 1 time, og vi har ifølge Google Maps 45 minutter tilbage. Ja. Ja. Der var en flue i mit øje. Men der er det en flue i er sgu øjet. hyggeligt, altså vi hygger. Og det er sgu smukt, altså. Ja. Vi har aldrig været så meget ude på landet før. Min bluse er gået i stykker. Jeg har solcreme i øjet. Min bluse har også fået solcreme på. Jeg har virkelig ondt i maven. Solen skinner lige i ansigtet. Men altså, vi tager det med oprejst pande. Ja. Og jeg har det bare godt. As you should, though. As you should. Ej, det var lidt sjovt. Det var så sjovt. Okay. Her er så flot her. Derovre. Wow. Det er noget ret klogt, faktisk, jeg skulle sige. Ja. Meget klogt. Jamen, jeg er helt styr på situationen. Jeg har aldrig mødt et menneske i mit liv, der har inviteret mig med på en god tur. Jeg har ikke kun lyst til at slå ihjel bagefter. So watch the fuck out, Anna. Du er god, Amelie. Jeg er mega god. Ja. Det skulle ikke noget med det at gøre. Nu får jeg ført dig sådan en vej igen. Det har intet med det at gøre. Vi har lige været i badelandet derovre. Det var lidt mere din kop te. Ja. Jeg kunne godt lige bare ligge og læse i min dejlige bog om Sofie og hendes affære. Eller faktisk er det Lykke, der har en affære med Sofies ekskæreste. Ja. Det er ret meget drama. Det er faktisk også lidt farligt, de bare lader folk sejle ud. Ikke? Der er jo ikke nogen til at hjælpe en heller. Altså folk, de er bare på egen hånd herude. Nej. Det er godt, jeg kan svømme. Jeg er faktisk virkelig god til at svømme. Ja, det er godt, altså, det er godt, det ikke er svømmeskilsene, der er noget galt med. Måske er det sejleskilsene. Det er bare roligt. Vi kommer ikke rigtig nogen vej Først er lidt længe, synes jeg da. Men nu har du den, kan jeg mærke. Nu kommer vi. Yes! Okay, nu er vi der næsten. Flot. Tan. Hvad synes du om stranden her? Den er virkelig lækker, faktisk. Ja. Dejligt, der er ikke så meget tang, faktisk. Og der er heller ikke så mange mennesker, det kan jeg altså også godt lide. Men derovre, det er ikke så hyggeligt. Men det herude er jo dejligt. Okay, så er det også bare ved at vælte det hele. Skål. Ja. Så var der 2 pandekager. Ej, det er lækkert. Og kun sukker. Den er til mig, tak. Ej, perfekt. Ej, tak. Det ser lækkert ud. Tak. God appetit. Tak for det. Tak. Wow, det ser godt ud. Jeg ved ikke, hvad jeg skal vise. Baby. Så er der lavet mad til damerne. Simpelthen. Sådan en lille sommersalat. Mums. Hold da op, den er tung, mand. Og så er der også lige lidt til den tørstige, vil jeg sige. Ja.
skal vi allerede ikke ud med remoulade? Nå, jeg har også eller et eller andet, sådan, så vi bare kommer løbende. Altså. Så tæt på, men så langt fra. Ja. Hashtag Og Emily sagde, du er så heldig. Where? No, where girl, where? Drag bingo er over, og det var vældig gay. Virkelig sjovt. 10 out of 10. Would recommend. Would do it again. Eller skøen, som hun også kaldes. Det er altså ikke for mig, der kalder hende det. Hun kalder sig selv, det er altså ikke sådan der. Og ja, rigtig fed oplevelse. Godt til os. Ja, god rigtig godt til os. Nu skal vi have en drink. Vi har allerede fået en øl. Ja, men ikke øl igen. Men altså, vi skal have mere. For vi skal ikke hjem, Anna. Vi skal videre. Skål på det. Det er dens purpose in life. Et tough kamera, så den kan godt leve livet farligt. Ja. Føler, at det hele blæser væk. Det gør det også. Er du en tasse? Jeg vil gerne losse. Kærligheden er stor. Ja. Rundt om det der bord. Nå, jeg tabte, ikke? Det Sidste runde. Jo. Det kan jeg godt sige. Because you're a loser. Jeg ved ikke, hvorfor. Okay, girl. Be kind, ikke? Ellers må vi se, om der er plads på det senere på færgen. Nå, for du vil sådan noget af. Ligesom hvad var det, de sagde i går. Der var en, der var blevet sendt hjem igen. Nå ja. Fordi at hun ikke ville betale for buffeten. Ja. Ej, det synes jeg var ret sjovt. Nej, nu stopper du. Ej. Emily, hun påstod, at jeg ikke var god til det her, men at jeg bare var heldig. Og så gør hun det her. Hvor jeg har 0 stik. Vi lige startet. Jeg har set det hele ske inden for sådan 1 minut. Og jeg er den heldige. Jeg kan godt se det. Jeg er den heldige. Okay, jeg tager det på mig. I'm the lucky one. Fordi jeg har lært taktikken nu. Ja, men da jeg var god, så var jeg jo bare heldig. Men nu har hun lige lært taktikken, så nu handler det om at være god, ikke? Kender typen. Altså, er den slut? Er vi færdige? Altså, skal vi slukke? Skal vi slukke Skal vi ikke bare sige hej så? Jo, altså lad os bare sige hej. Okay, men så gør okay. Ja. Hej!